Dag, og velkommen til den her video. Så er Papagopia på banen igen. Hvor går grænsen for fordømmelse? Ja, det skal vi prøve at snakke om i den her video. Grænsen er åbenbart ikke nået endnu. Nu har mobbekampagnen, hadekampagnen, latterliggørelseskampagnen mod Julia varet i over 6 uger. Og det hele det går jo tilbage til, at Fie Laursen ikke vil tage ansvar. Det som han så gør, det er, at han tror mig med politiet, han tror mig med at anmelde mig. Jeg har det sådan et bitch, du har allerede brugt så fucking mange love i straffeloven, at jeg vil kunne fucking få dig ind og sidde i flere år. Hvorfor ikke bare starte ud med og så melde til politiet? Bare starte ud med det. Hvis der så ikke sker noget, hvis politiet gider en skid, der har været sådan nogle situationer, hvor de ikke gider gøre en skid. Det gider de for det meste faktisk ikke. De gider ikke gøre en skid sådan noget her. Det er så et problem, men det var det er. Først melde til politiet, og så må man så tage sagen i egen hånd efter. Jeg vil kunne fucking få dig ind og sidde i flere år. Der er nogle folk, der siger, at der er en anden YouTuber, som har gjort noget kriminelt, så meld ham. Frem til den 11. juni var der fuldstændig enighed mellem Fie og Julia. De samarbejdede, og målet var at få stillet Hamza Yassin til ansvar for sine gerninger. Hør lige, hvad Fie siger i det her klip. Hvis der er nogen af jer, der har haft en ubehagelig oplevelse som ham, så er jeg ligeglad om I er kendte YouTubere, om I er kendte bloggere, om I er et helt normalt menneske eller en fan. Hvis du har haft et ubehageligt tilfælde med ham, og du har nogle screenshots og nogle beskeder, så send dem til mig. Send dem til mig på Instagram, og så kan det være, det kommer med i en video, som bliver en par 3 så. Nu vil jeg bare sætte mig her og snakke om det, men jeg vil rigtig gerne lave en video, hvor folk kan legit få afklaret, hvem han er og hvad han gør med Fie. Jeg er i gang med at lave en video, hvor alle beviserne er oppe, eller skal op, og det gør vi, fordi, eller det gør hun, fordi at bevisen skal ud. Der er mange, der har meldt ham, så før alt det her, hvor der ikke er sket en skid. Vi har sgu ikke noget godt retssystem her i Danmark, som den beauty YouTuber tror. Det har vi ikke. Et af hovedproblemerne i den her sag, det er, at Hamza Yassin ikke findes. Han hedder Hamza med Z Yassin Mohammed. Det er hans rigtige navn, og det er det navn, man skal bruge, hvis man vil anmelde noget. Politiet skal jo forbedre deres statistikker, og der er talrige eksempler på, at de fifler med tallene. Så det er jo klart, at hvis man står og vil anmelde en person, som de ikke kan finde i systemet, jamen, så er det jo nok en af de sager, der bare kommer i papirkurven. Vi var hos politiet 2 gange. Første gang, der var det sådan nærmest det rene skuespil fra politiets side. De modtog USB-stikken, spurgte om, at den var krypteret, og betjenten fik en længere snak med Julia, og vi gik hjem. En uge senere var vi dernede igen, og på det tidspunkt, så udtrykker betjenten så tvivl om, hvem pokker er ham, det er Hamza Yassin, for han kan ikke finde ham i systemet. Vi finder så ud af hans rigtige navn, men nevertheless, politiet vil ikke have noget med sagen at gøre. Det er for kompliceret, og de mener, at det er civilt søgsmål. Sådan er det. Den kloge betjent gav i øvrigt også udtryk for, at den her sag, den stopper ikke, før Hamza han finder noget andet at interessere sig for. Og det ved vi, at han ikke har. Han har igennem længere tid arbejdet på nogle blogindlæg. Der er 4 i alt, og det handler om en Knud Hilda, som ingen kan være i tvivl om, skal forestille at være Julia. Jeg er også nævnt i de her blogindlæg som et usselt menneske på kontanthjælp, og der bliver også kastet pædofil anklager, mistanker mod mig, og det ser ud til at være et samarbejde med Jack Style. Hans meget dumme udtalelser og hans meget nu væk. Det er rigtig meget fejl. Frem til den 11. 6. var der fuldstændig enighed mellem Julia. Få dig ind og sidde i flere år. Der er nogle folk, der siger, at der er en anden YouTuber, som har gjort noget kriminelt, så meld ham. Frem til den 11. juli. Den spurgte om, at den var krypteret, og den her sag, den stopper ikke, før Hamza han finder noget andet at interessere sig for. Og det ved vi, at han ikke har. Han har igennem længere tid arbejdet på nogle blogindlæg. Der er 4 i alt, og det handler om en Knud Hilda, som ingen kan være i tvivl om, skal forestille at være Julia. Jeg er også nævnt i de her blogindlæg som et usselt menneske på kontanthjælp, og der bliver også kastet pædofil anklager, mistanker mod mig, og det ser ud til at være et samarbejde med... Der tager de altså rigtig, rigtig meget fejl. Frem til den 11. 6. var der fuldstændig enighed mellem Julia og Fie. Der var ikke nogen, der havde kritiseret Fie, der var ikke nogen, der havde kritiseret Julia. Der var nogen, der var begyndt at råbe lidt op, og nu er det måske lidt for meget shitstorm. Julia lavede den 11. 6. en video, Stop Shitstorming, og Fie hun lavede hendes Hamza Tour sextape med Top Gun, og så var det hele vendt rundt, da Hamza han tog en tur på hospitalet. Dagen efter, den 12. 6. så kommer Fie med sin video, Hamza har forsøgt selvmord, og hun forudser sådan set allerede i den her film, hvordan det vil gå, at han jo faktisk tager røven på hende, og han fortæller jo også selv, at han vil komme tilbage til de sociale medier, at han kun har sat tingene på pause. Den 14. så kommer så karaktermordet, som Jack Style laver, og det kommenterer vi i en senere video. Altså konklusionen her, det er, at der blev kørt omkring en uges shitstorm på Hamza, og så røg han på hospitalet, og så vendte alt det pludselig til hans fordel. Han havde næsten ikke gjort noget, og alt hvad Fie og Julia havde fundet frem, jamen det var bare løgn. I Hamzas seneste video, der fortæller han, at han har haft en fantastisk sommerferie. Og ja, mens han har holdt sommerferie, så har vi altså lige rundet 7 ugers shitstorm. Og I skal da bare fortsætte, indtil I skammer jer. Vi bliver ved med at lave videoer, indtil at alle har forstået, at Julia ikke har svindlet med noget. Tak fordi I så med, og I må have en god dag. Dag, og velkommen til den her video. Så er Papagopia på banen igen. Hvor går grænsen for fordømmelse? Ja, det skal vi prøve at snakke om i den her video. Grænsen er åbenbart ikke nået endnu. Nu har mobbekampagnen, hadekampagnen, latterliggørelseskampagnen mod Julia varet i over 6 uger. Og
det hele det går jo tilbage til, at Fie Laursen ikke vil tage ansvar. Det som Hamza så gør, det er, at han tror mig med politiet, han tror mig med at anmelde mig. Jeg har sådan en bitch, du har allerede brugt så fucking mange love i straffeloven, at jeg vil kunne fucking få dig ind og sidde i flere år. Hvorfor ikke bare starte ud med og så melde til politiet? Bare starte ud med det. Hvis der så ikke sker noget, hvis politiet gider gøre en skid ved det, der har været sådan nogle situationer, hvor de ikke gider gøre en skid. Det gider de for det meste faktisk ikke. De gider ikke gøre en skid ved sådan noget her. Det er så et problem, men det var det er. Først melde til politiet, og så må man så tage sagen i egen hånd efter. Jeg vil kunne fucking få dig ind og sidde i flere år. Der er nogle folk, der siger, at der er en anden YouTuber, som har gjort noget kriminelt, så meld ham. Frem til den 11. juni var der fuldstændig enighed mellem Fie og Julia. De samarbejdede, og målet var at få stillet Hamza Yassin til ansvar for sine gerninger. Hør lige, hvad Fie siger i det her klip. Hvis der er nogen af jer, der har haft en ubehagelig oplevelse som Hamza, jeg er ligeglad med I kendte YouTubere, om I kendte bloggere, om I er et helt normalt menneske eller en fan. Hvis du har haft et ubehageligt tilfælde med ham, og du har nogle screenshots og nogle beskeder, så send dem til mig. Send dem til mig på Instagram, og så kan det være, det kommer med i en video, som bliver en par 3 så. Nu vil jeg bare sætte mig her og snakke om det, men jeg vil rigtig gerne lave en video, hvor folk kan legit få afklaret, hvem han er og hvad han gør ved Fie er i gang med at lave en video, hvor alle beviserne er oppe, eller skal op, og det gør vi, fordi, eller det gør hun, fordi at beviserne skal ud. Der er mange, der har meldt ham, så før alt det her, hvor der ikke er sket en skid. Vi har sgu ikke noget godt retssystem her i Danmark, som den beauty YouTuber tror. Det har vi ikke. Et af hovedproblemerne i den her sag, det er, at Hamza Yassin ikke findes. Han hedder Hamza med Z Yassin Mohammed. Det er hans rigtige navn, og det er det navn, man skal bruge, hvis man vil anmelde noget. Politiet skal jo forbedre deres statistikker, og der er talrige eksempler på, at de fifler med tallene. Så det er jo klart, at hvis man står og vil anmelde en person, som de ikke kan finde i systemet, jamen, så er det jo nok en af de sager, der bare kommer i papirkurven. Vi var hos politiet 2 gange. Første gang, der var det sådan nærmest det rene skuespil fra politiets side. De modtog USB-stikken, spurgte om, at den var krypteret, og betjenten fik en længere snak med Julia, og vi gik hjem. En uge senere var vi dernede igen, og på det tidspunkt, så udtrykker betjenten så tvivl om, hvem pokker er ham der, Hamza Yassin, for han kan ikke finde ham i systemet. Vi finder så ud af hans rigtige navn, men nevertheless, politiet vil ikke have noget med sagen at gøre. Det er for kompliceret, og de mener, at det er civilt søgsmål. Sådan er det. Den kloge betjent gav i øvrigt også udtryk for, at den her sag, den stopper ikke, før Hamza han finder noget.